til Olle. Jo, Den er til Malle. lige om et øjeblik, så vil jeg gerne hjælpe. Er den ikke til Malle? Den er til, der står her et eller andet, der står til dejlige Lilje. Hvad er det for en mærkelig fasong? Nå, jamen, så er det til Lille. Det er nok en tallerken. Det er en papskib fra lavkagehuset, tror jeg. Jeg tror, det er en håndmalet tallerken. Det er en fladpresset juleand. Det er det. Tyk dejlig kuglepen. Jeg tror, det er en håndmalet tallerken. Ej, dem er der ingen, der kan våge at tage fra mig. Jeg må se. Og ikke tage. Nej, hvor er de søde. Altså, jeg elsker håndmalet tallerken. Hvor er de søde. Jo, og så sådan nogle far lige har slikket af. Og det for alle. Ja. Ja. Nej, hvor er de søde. Ja. Skal du have et hjørne heroppe? Nej, mor. Hvad har du fået? En ny telefon. Nå, nu tror jeg, det ellers ikke, du skulle have. Så mor, du kan lægge det heroppe. Ej, mor. Tusind tak. Ej, hvor er jeg glad. Ej, hvor er jeg glad. En ny telefon. Ja.